someone just hit it. Oh, I just hit that stick. Ja, så kunne vi bare køre. Så nemt var det. Så kører vi bare. Det er lang tid, du har lavet den. Jo, det tager jeg for hele min dag.
og det er jeg meget glad for. Jeg håber, det har også filmet på den. Skal vi lige se, hvis den har filmet noget, hva'? Stop på den lige.